sammen, jeg hedder Vanessa, jeg sidder inde på mit værelse, og her kommer der 5-10 fakta om mig, når jeg lige tager mod på det. Hej alle sammen, her jeg kommer igen. Her er en af de første top 10. Jeg kan godt lide sidde og hækle, men jeg sidder og slapper af med at sidde og hækle, og jeg hygger mig bare til at sidde og hækle og se noget film samtidig med. Det er den første. Hej, det er mig igen. Jeg kan sige min top 10 er min anden top 10. Jeg kan godt lide at ride. Jeg kan godt finde ud af at ride og sadle den op, og det er forskellige ting. Men hvis I ser en hæklepen inde i videoen, så sidder jeg og hækler lige nu. Og så her har jeg lige et billede, jeg sætter ind lidt senere. I kan lige kigge på, hvordan jeg sidder på en hest. Jeg sætter det ind senere i videoen til jer. Og subscribe og tryk på klokken, hvis I har lyst. Det er min første gang at lave en video. Bare lov mig og giv mig en subscribers. Det er min allerførste gang at lave den her video. Hej alle sammen igen. Jeg har lige lagt en billede ind lidt før. Jeg sidder på en hest, og undskyld, mit hår sidder sådan her. Men det er op i, jeg kan godt lide at sidde og lave kreativ og hygge med dem, jeg er sammen med. Igen, jeg kan godt være nogle gange træt. Det er min allerførste gang, jeg laver den her video her. Og jeg er lige på min efterskole. Det er den sidste uge nu. Og så nu havde spørgsmål derhjemme på lørdag på sommerfri. Hvis I spørger, hvorfor jeg siger sommerfri, så kan jeg ikke lide ordet sommerferie. Bedre sommerfri. Så lige nu er der mange ting i mit hoved. Lige nu prøver jeg at lave denne her video færdig. Og så får jeg en af mine rigtig gode venner til at hjælpe mig med at lave den her video her. Eller jeg spørger hende om hjælp undervejs. Det er nu anden top 3 af top 10. 3 ud af 10. En af mine top 10 kreative ting, det er at sidde og tegne. Jeg finder lige et billede eller en tegning senere i videoen, hvis det er okay med jer. Men jeg bruger alt det jeg kan lige nu. Hvis I ser et eller andet, eller spørger et eller andet, skriv til mig på en af de videoer, så prøver jeg at svare den, hvis det er okay. Hej igen, det er mig. Jeg har lige lovet jer at vise jer et tegning, jeg holde lidt pause med. Det er den her. Jeg synes, den ikke bliver sådan særlig pæn. En af mine rigtig gode venner synes, den bliver rigtig, rigtig pæn. Men I kan se, at jeg ikke blev færdig med den. Jeg viser lige en anden tegning, jeg er færdig med farveblyanter. Det er den her. Jeg synes, den blev rigtig, rigtig pæn. Hej. Men I kan godt spørge. Og top 10. Jeg kan godt lide dyr. Alt muligt dyr. Men løver og de lille ting der, det vil jeg ikke lige snakke om.
der kommer et eller andet tidspunkt at lave en ny video med top 10 yndlingsdyr. Jeg kan godt sige, at jeg er glad for heste, jeg er glad for alpakaer, jeg er glad for hunde, jeg er glad for kaniner, jeg er glad for kyllinger, jeg er glad for høns. Det er 6 lige nu, jeg kan finde ud af. Men jeg kan godt lave en video top 10 yndlingsdyr, hvis I vil gerne have det. Hej, der I så et billede af min første hund, det er Abby. Det er Abby. Det er en kongepol, det er en hundhund. Og jeg finder en billede af Arthur, vores labrador. Jeg sender lige et billede ind af Arthur. Jeg kan lige finde det på min telefon. Jeg lige finder det. Hej. Hej igen. Jeg har prøvet lige lidt der. Og på min mors side har jeg en storsøster. Anden storsøster, de er tvillinger. Min storesøster, mig og min lille søster. Det er på min mors side. Hvis jeg ikke laver den her alt for lang, så kan jeg lave en ny video. Eller en ny til på min fars side. Jeg vil gerne lige lave den lidt kortere. Hej, det er mig igen. Jeg vil gerne bare lige fortælle jer om min fars side. Jeg har en ældste storesøster, anden ældste, min storesøster samtidig med min mors side og min fars side. Og så er det mig. Vi er 9 i alt. Og jeg vil gerne bare lige fortælle, det er ikke noget, jeg går og snakker om på YouTube, om hvor mange søstre jeg har, eller navne, eller et eller andet. Jeg vil bare lige sige det til jer. Jeg har også en bonusmor. Min mor og min far er skilt for mange år siden. Og jeg har en bonusmor. Jeg kan ikke lide at kalde min bonusmor for papmor eller en eller anden. Jeg bedre kan lide ordet bonusmor. Det bedre jeg kan lide. Hej. Jeg vil gerne bare lige sige til jer, at jeg vil gerne snakke om mig selv, ikke om min familie. Det er okay med jer. Hej alle sammen. Det er mig igen, jeg lige laver den her om. Jeg vil gerne sige noget til jer, men det er så svært at sige. Jeg vil gerne gå ind på noget andet. Hvis I ser et eller andet heroppe, ikke tage af det. Men jeg har det rigtig svært lige den her uge her. Og hvis I ser mig ked af det, eller et eller andet, så er der nogle voksne herude til at kan hjælpe mig lige nu. Og der kommer lige en kold vind herind, at vi ikke får det for varmt. Og så lige nu prøver jeg at slappe af og lave det her. Og så spørger en af mine venner, det er fint nok, inden jeg lægger den op. Ja, hej så, det er mig igen. Jeg vil gerne bare sige, ja, det er fint nok, men jeg kommer ikke ind på de top 10 om mig. Jeg springer fra 4 til en 6'er. Jeg kan godt lide at have noget i hænderne, men hvis jeg ikke har noget i hænderne, så er jeg jo lidt utryg eller et eller andet. Jeg vil gerne have et eller andet i hænderne, hvis det er okay med jer. Lige nu har jeg ikke noget i hænderne. Så jeg har lige lavet denne her, lige fra begyndelsen af. Lige akkurat færdig. Jeg mangler bare lige at klippe en tråd af. Det gør jeg lige bagefter. Og så er det lavet en hel masse. Jeg ved ikke, jeg tæller dem over
YouTube eller noget, men det er okay med jer. Hej, så jeg holder stadig denne her i hånden. Jeg lige viser hende, der er en af mine rigtig gode venner, jeg kan få alt ud ved. Jeg viser hende lige nu. Det er lige hende. Hej. Det er en af mine rigtig gode venner. Og bare lige det jeg kan jo få rigtig meget ud ved hende. Og nogle gange ved mine kontakter. Jeg siger ikke navnene på mine kontakter. Så hvis de ikke er der, så snakker jeg med en anden personale. Og det ene og det andet. Og det var det. Hej så, det er mig igen. Hvis I læser på titlen. Så jeg ved ikke, det er nemt for jer, end jeg lige snakke om de lidt forskellige ting. Hvis det er okay for jer. Eller skriv i en kommentar til mig. Og så kan jeg læse det til jer. Og så kan jeg bare lige sige, så laver jeg en video og svarer en af kommentarerne. Så er det nemt for mig at forklare det. Eller en af mine venner, der kan hjælpe mig. Hej, så det er mig igen. Jeg ønsker lige at sige hele tiden hej igen. Bare lidt det, jeg vil spørge jer om. Er det fint, at jeg går ind med i næste video, eller er det denne her video, I vil gerne have mig i det? Jeg kan godt lide is, slik, popcorn, chokolade, chips. Det meste jeg ikke spiser, det er slik. Jeg holder mig langt væk fra slik af. Lige i weekenden spiser jeg noget slik. Og er det fint, at jeg siger til jer, at jeg ikke spiser meget så meget slik. Vi lige snakkes ved. Hej så, det er mig igen. Jeg undskyld. Og jeg hygger mig med at slappe af og hækle og tegne og bare slappe af med det hele. Og på den nye STU, jeg er glad for at bo i lejlighed. Alene. Lige nu er jeg ikke ude på RTU'en eller i min nye lejlighed. Jeg går stadig på Kvise efterskole. Alle kan. Er det fint, at jeg laver den første video herude, inden I er, hvis det er okay for jer, jeg laver det herude. Hej, det er lige mig igen. Jeg undskyld. Er okay med jer. Og hvis andre ikke kan høre, så I kan læse, og så læse på min mund, eller I ved, hvad jeg laver. Hvis I ser ikke nogen, jeg kan lave sådan noget meget tegn. Jeg har lige en ved siden af, der er rigtig god til at lave tegn. Det er en af mine venner. Og jeg tænker heller lige at spørge, hvis det er okay med jer.